Jeg vil nu vise, hvordan man kan lave datafangst i Inspire. Altså hvordan Inspire kan opsnappe data efterhånden, som de ændres i Inspire og gemme dem i et regneark. Jeg vil gøre det ved hjælp af en graf, så derfor vil jeg vælge en graf-applikation i Inspire. Jeg indtaster en graf. Jeg tager et andengradspolynom minus x i anden plus 3x. Altså en parabel med grenene nedad. Jeg tilpasser lige mit vindue. Her minus 2 må være nok der. Og op her skal vi sige 5. Og her ud til, der siger vi også 5. Og x min ned ser jeg også minus 2. Så får jeg udnyttet vinduet en lille smule ned i hvert fald. Sådan der. Den flytter herop, så den ikke er i vejen. Jeg gør nu det, at jeg indsætter et punkt på min graf. Over geometri, værktøjskassen, geometri, punkter og linjer, punkt på. Og det skal være på min graf. Et eller andet tilfældigt sted. Sådan der. Ikke flere punkter, så jeg trykker escape. Der prøver det igen. Der, jeg trykker. Ikke flere punkter og escape. Sådan. Her har vi den. Og nu har jeg altså x og y koordinater. Så kan jeg jo hive lidt i mit punkt, og så ændrer koordinaterne sig selvfølgelig herover. Jeg kunne godt gøre det mere elegant med, at det der koordinatsæt det er fuldt med punktet, men det er nu ikke så vigtigt lige nu. Nu skal jeg så ind i et regneark, eller først skal jeg lige have defineret mine værdier, dem der skal opfanges. Det jeg gerne vil have, jeg vil gerne opfange mine x og y værdier, når jeg hiver i punktet. Så jeg går ind nu og dobbeltklikker på en x-koordinat, højreklikker, og så skal jeg have lagret den, og den giver jeg bare betegnelsen xk for x-koordinat. Sådan. Det samme med y-koordinaten. Først dobbeltklikker, så den bliver markeret, højreklikker, lagre, og den kan jeg altså få yk. Så skulle de gerne ligge som variable. xk og yk. Jeg indsætter en ny side. Jeg skal bruge et regneark. Lister regneark. Sådan her. Og det er så her, jeg vil have opfanget mine data. Først skal jeg have min x-koordinat. Skriver der. Kolonne med det. Og en kolonne med min y-koordinat. Sådan. Og her i formelfeltet, det er så her, jeg skal give den kommandoen om, at den skal altså opsnappe mine data, altså mine x-værdier i den kolonne her, og y-værdierne i den kolonne her. Så jeg højreklikker. Der var den. Datafangst, og den gør det automatisk. Det vil sige, hver gang at min x-koordinaten ændrer sig, så skal den altså gå hen og opsnappe den. Jeg skal ikke bede den om at gøre det. Sådan. Og det den skal fange, det er det der skal stå her, altså som min variabel xk. Et-tallet er bestående, det er bare en kode for Inspire, for at det er automatisk. Capture, at den skal fange den. Sådan. Nu fanger den. Lige nu er min x-koordinat åbenbart minus 0,3049 og en helt masse flere koordinater. Det kan jeg lige se på. Det passer. Det er jo den der afrundet minus 0,305. Sådan. Over til min y-kolonne, eller y-koordinatkolonne. Højreklikker i formelfeltet. Datafangst. Automatisk. Sådan der. Og min variabel er nu den, der hedder yk. Hvis jeg ikke kan huske det, så kan jeg altså gå op her og finde de variabler, jeg indtil videre har lagt i. Og det er den, der hedder yk. Sådan. Og den er altså nu minus 1,00795. Ja, afrundet bliver det jo minus 1,01. Så nu gør jeg det, at nu går jeg ind og hiver i mit punkt. Og ser, hvad der sker. Og så ser jeg, om den har fået opfanget noget over min regner. Alle de værdier, den er nu løbet igennem, har den altså nu
opfanget herover. Og hvis jeg scroller ned til bunden, det var for langt. Der. Det burde så være det sted, jeg er nu. Altså 3,37 eller 3,38 og minus 1,27. 3,38 minus 1,27. Det er jo altså nu koordinaten for det punkt dernede. Så nu har jeg det altså i et regneark. Alle de værdier, jeg løb igennem. Jeg kunne også have brugt et skyde-element eventuelt til at gøre det samme, men nu valgte jeg altså bare ved at hive i punktet. Og nu har jeg altså så alle værdierne i regneark, og jeg kan jo nu databehandle det, som jeg nu har lyst til. Finde gennemsnit, tegne den ind i punktplot, lave regression, hvad der nu måtte være relevant at gøre. Jeg kan jo lige for eksempel tegne ind i en hurtiggraf, markere de 2 kolonner, højreklikker, der, data, hurtiggraf. Og det bliver selvfølgelig udsnit af min parabel, fordi det er jo punkterne, der er jo gennemløb min parabel. Man kan se de steder, hvor jeg er sprunget hurtigere, hvor den ikke lige har nået at opsnappe data, så der bliver en lille hul i grafen. Men ellers er det jo en parabel, som forløber på samme måde som den, jeg har her, da det jo er jo den kurve, mit punkt er løbet igennem.